Hej Rasmus, og velkommen til Frederik og Jeppes Kemieren. Nu vil Frederik lige fortælle lidt om vores resultater i vores forsøg fedtechips. Yes, og vi har at gøre med nogle Scotty chips, salt og peber, som har 33 gram fedt ud af 100 gram, og 2200 kJ ud af 100 gram. Vi forventer, at vi får 3,3 gram fedt ud af vores forsøg, da vi har en tiendedel, da massen er en tiendedel ud af de 100 gram, som vi har her. Vores vægt var 10 gram chips, som vi målte i et bæreglas. Chips og pentan og bæreglas målte vi til at være 93,101 gram. Og væsken alene, altså uden bæreglasset, var 35,077 gram. Og bæreglasset alene vejede 58,24 gram. Så satte vi det i et vandbad, hvor det fik lov at koge. Så pentanen, så væsken fik lov at koge, så pentanen den fordampede. Og altså den samlede masse med bæreglas og tilbageblevende fedt er 61,113 gram. Og vores isolerede fedt, der var tilbage, fik vi til at være 3,089 gram. Når vi skal beregne vores masseprocent, jamen så skal vi i gang med 10 for at få de 100 gram herop. Så det svarer til 30,89% fedt ud af 100 gram. Og i forhold til vores deklaration, som skulle være 33%, så går vi lige ned og kigger på vores afvigelse. Vi var 2,11 gram ved siden af varedeklarationen. Og hvis vi kigger på relativ afvigelse, jamen så er vores resultat 0,0639% fra det forventede. Og det kan så skyldes, at noget af væsken røg ud i vandbadet, fordi at væsken det er kogt over. Og det kan også skyldes, at da vi hældte væsken fra det ene bæreglas over i et andet for at veje bæreglasset, at noget af væsken så blev hængende i det første glas. Altså det er så vores fejlkilde. Og Frederik vil gerne forklare, hvordan et fedtstofmolekyle, også kaldet triglycid, ser ud. Triglycerid. Ja. Og om dets biologiske funktion. Yes, triglycerid, det ser vi herovre. Det består af en glyceroldel, som er herinde i midten, og af 3 fedtsyrer. Her der har vi et godt eksempel med en mættet fedtsyre, en monoumættet fedtsyre og en polyumættet fedtsyre. Og det kommer altså af, hvor mange dobbeltbindinger der er i de forskellige fedtsyrer. En monoumættet fedtsyre skal have en dobbeltbinding, ud over den der er i glyceroldelen herinde. Den mættede fedtsyre har ingen dobbeltbindinger, udover glyceroldelen, og den polyumættede har 2 eller flere. I det her tilfælde har den 3, som kommer af de ekstra streger, der er ved siden af bindingen her. Fedts biologiske egenskab er, at hvis du for eksempel indtager mere energi, end du forbrænder i løbet af en dag, jamen så sætter det sig som fedt på kroppen. Og det fedt, det er også betegnet som et energidepot, som du så kan forbrænde igen, hvis du for eksempel indtager mindre energi, end du så forbrænder. Så begynder kroppen at tære af de her depoter, du har på kroppen, som så resulterer i vægttab. Fedts anden funktion, det er, at det sætter sig som et slags isolering under huden, så hvis du nu har meget fedt på kroppen, jamen så holder du bedre på varmen. Og jeg vil ud fra billedet af pentan til højre, kan du så forklare, hvorfor fedtstof opløses i pentan? Jamen det kan jeg da. Fedtet vi har i chips her i form af olie, det er upolært, og det indeholder C- og H-atomer. Derfor så kan pentan anvendes for at adskille olie og chipsene. Fordi reglen er nemlig, at upolære stoffer ikke er blandbare med polære stoffer. Så for eksempel vand, det kan ikke bruges til at opløse fedtet, da det er et polært stof, og vand det indeholder hydrogen- og oxygenatomer. Og molekyler med disse to atomer er ofte polære. Og hvis vi kigger på de forskellige kogepunkter for vand, pentan og fedtstof, så har vand det kendte kogepunkt på 100 grader, og pentan har 36,1 grader Celsius, vil jeg mærke. Fedtstof har intet kogepunkt. Og
forskellen på de her to vand og pentan, det skyldes, at pentan er som sagt et upolært molekyl, som indeholder 5 carbonatomer og 12 hydrogenatomer. Og det er som regel stoffer, der hovedsageligt indeholder C og H atomer, altså upolære. Derfor har pentan et lavere smeltepunkt end det kogepunkt, som vand har. Og Frederik, hvis du skulle vælge et andet stof end pentan til ekstraktion af fedt, og du kunne vælge mellem A, dekan, B, etanol og C, vand, hvilke fordele og ulemper vil du så sige, der var ved de 3 stoffer som erstatning for pentan? Ja, jeg har et billede af de 3 stoffer lige her. Hvad hedder det? Dekan. Det ligner rigtig meget pentan. Forskellen er bare, at her der er der 10 carbonatomer, og det er bygget op på fuldstændig samme måde. Dekan, det er også rigtig upolært, så derfor kan det også bruges til at opløse fedtet, i det sådan har næsten samme funktion. Etanol derimod, det ligger lige på vippen. Den har 2 polære bindinger mellem C og O og O og H, som vejer op imod de 5 upolære, der er til C'erne her. Derfor så ville den kunne gå ind og blande sig lidt med fedtet, men det vil langt fra være det optimale valg, når nu vi har dekan heroppe. Vand derimod, det er polært. Som jeg også sagde før. Ja, som jeg sagde før, det var polært, og kan derfor ikke reagere med fedtet, blande sig med fedtet, så det vil være et rigtig dårligt valg til at opløse det her fedt. Men dekan, det er i hvert fald det foretrukne valg herfra. Så din konklusion er dekan? Yes. Jamen udseendet af vores isolerede fedt, jamen det var, at da den nu stoppede med at boble, da vi havde vores væske her i vandbadet, jamen så var det en meget gullig og sådan mørkgullig væske tilbage, tykflydende, altså som minder meget om madolie. Og som Jeppe sagde før, jamen så er det fedt, der er i chipsene, det er madolie, fordi at chips, de er frityrestegt, når de laves. Jamen tak for det, Frederik. Jamen Rasmus, det var så alt det, vi havde her i Frederik og Jeppes kemi-hjørne. Så jeg håber, at du får en god fornøjelse af det.